Jeg er IT-chef her i Greve Kommune. Jeg er ansvarlig for IT-support, for IT-drift og for udvikling af IT-området. Det indebærer, at vi skal sikre en stabil drift af vores IT-systemer. Det indebærer, at vi skal rådgive vores fagcentre i den daglige brug omkring deres fagapplikationer, og vi skal rådgive dem omkring den bedste og mest optimale brug af vores infrastruktur i deres udviklingsprojekter. Azure-løsningen har kunne løse en række udfordringer, vi har haft omkring tilgængelighed og redundans. Vi har fået en høj tilgængelighed, og vi har fået den redundans, der gør, at hvis der skulle ske noget i vores on-premise datacenter, så fejler vi over til det datacenter, vi har i skyen. Arbejdsgangen i forbindelse med at implementere løsningen har været, at vi startede med at implementere Office 365. Der var en række støtteservere, som skulle etableres, og dem valgte vi at etablere i Azure. De gode erfaringer, vi fik derfra, gjorde, at vi valgte at flytte vores on-premise server ud i Azure, inklusiv de applikationer, der ikke indeholder personfølsomme data. Det umiddelbare udbytte af Azure-løsningen har været, at vi har fået nogle lavere driftsomkostninger, vi har fået en højere tilgængelighed, vi har fået den redundans, vi efterspurgte, vi har fået mindre administration, specielt på licensområdet, og vi har undgået en række større opgraderingsprojekter, som vi ellers ville skulle gennemføre. Azure-løsningen passer ind i vores mål om at effektivisere vores IT-område ved, at vi kan frigøre nogle ressourcer, fordi det er billigere. Vi har mulighed for at skifte vores fokus fra teknik over til organisationen. Azure-løsningen kan hjælpe os med at opnå vores mål omkring vores langsigtede digitaliseringsstrategi, i og med at det er fundamentet, at driften er fundamentet for, at vores fagområder kan bygge deres løsninger ovenpå og dermed digitalisere deres fagområder. Så den stabile drift, vi opnår ved Azure, giver nogle muligheder, som vi ellers ikke ville have haft. Det næste skridt mod det mål er at se på, om ikke vi kan flytte applikationer, der indeholder personfølsomme data, op i Azure. Jeg vil anbefale Azure-platformen og proaktiv Azure-platformen, fordi den giver de fordele omkring økonomi, omkring tilgængelighed, mobilitet og færre opgraderingsprojekter, mindre administration. Og jeg vil anbefale proaktiv, fordi de har været meget professionelle i deres tilgang til den måde, de har arbejdet sammen med os på. De er meget dygtige, kompetente teknisk, og der har været nogle gode processer, vi har været igennem.